Det ikke være sjovt, hvis den også bare begynder at sige andet-ordet. Dræbte en dernede. Jeg ved det. Du har set Creammaker, sådan noget må vi ikke se i YouTube, okay? Fordi vi er børneven. Luca, det betyder sådan hej på rullen. Jeg kan ikke høre noget! Luk røven, din dumme bøg! Hej Pepsi, jeg tror jeg larmer lidt for meget. Okay, dreng, jeg har 500 penge igen. Det vidste vi godt, står. Asger, du klipper dig skaldet, når du rammer 100 subs. Jeg lægger! Jeg lægger! Hvordan fik jeg den her kill? Man kan sagtens spille på 50 fps. Nej, jeg er ikke sikker på, at det her det er YouTube-video. Asger, hvis du vinder, så giver jeg dig ikke 3 subs. Wow, 3 subs, hvis jeg vinder. Tak, Mikkel. Jeg giver dig en blowjob. Jeg spiller 3 subs. Det er lige et ace, Mikkel. Nej, Den sidste er midt, han har en overblow. Jeg er jo boss basic. uanset hvad er han one-shot, Asger. Jeg forstår ikke rigtig, hvad du mener. Sebastian, kan one-shot dig, Sebastian. Ja. Sebastian one-shot, eller? Nej! Push. Han står oppe. Good job. Boys, Sigma boy. Go B. Smack, bro! Ej, gider ikke! Mikkel, din spade. Hvad lavede Mikkel? Han blev kicket, fordi han gjorde for meget teamskade, din idiot. I fredags sagde min mor til mig, at hun ikke sagde, at jeg måtte gå ned i Netto alene. Fordi hun ikke troede, at de ville sælge mig mere alkohol. Okay. Og så faldt jeg ned ad trapperne, da jeg sagde, at jeg sagtens kunne. Hvad skal titlen være? Vi spiller CS med Sebastian, mens han er fucking fuld. Ja. Nej. Jeg er knife-only. Husk dit Creammaker. Sup. Jeg er på vej til B. Ja, der kommer folk her. Kom her, nej, jeg nåede næsten at få den knife. Sebastian, er det ikke korrekt, like Imagine about this, like Imagine? Det ved jeg er lige i gang med at drikke. Nej, det sagde du faktisk alkohol. Sebastian, klokken er 1 om eftermiddagen. Det er 7 et eller andet sted. Wow! De går af. What? Dude, jeg så ham på stjerner nu faktisk, en mongo. Ja, det er. Skål, dreng! Sebastian, hvad synes du om farven lilla? Nej, gul. Hvad synes du om farven gul? Citron! Banan! Alle sammen! Hvad sagde du? I er alle sammen banan! Der er en stor banan op i min dealer. Og jeg fik en one-kick! Undskyld mig, hvad står? Den er sådan op i din. What? Det der burde have ramt, dude. Chat, hey YouTube, det der burde have ramt, ikke? Storm, giv mig min orb. Asger! Storm, giv mig min orb. Nej, det er min op, det der. Nej, det er legit min. Jeg dræbte Jeg ham. vil også gerne have den. Nej, AK. Det er fint, du dør alligevel lige om lidt, fordi jeg er også lort. Gør det. Ja. Der er ikke nogen bananer. Så vidt jeg kunne se. Det er der! Okay, nej, jeg elsker dig, Sebastian. Ja! Hey, Sebastian, tag motoren frem og så tryk RF rigtig hurtigt. RF? Ja. Nej. Ja, og ræsen blev... Ja, okay. Storm, noget godt. What? Wow, hvor er du faktisk bare dårlig. Er du påvirket? Har du drukket når Storm? Det var ret Storm, det ramte ikke. Jeg tror faktisk vi har noget alkohol nede i kælderen.
Ej, stop. Party! Det er for alvorligt. Ja, undskyld. Så Asger 3 skud og drop. Nej, kom nu, tag nu den der. Det kommer kraftedeme ikke til at ske. Det kommer ikke Hvis til at du ske. nu havde de der 3 skud, så havde du selvfølgelig fået ham.